Jeg hedder Kasper, og jeg spiller bas. Jeg hedder Christian, og jeg spiller trommer. Jeg hedder Jesper, og jeg synger og spiller guitar. Jeg hedder Søren, og jeg spiller guitar og synger. To? Jeg har været der 6 gange, tror jeg. Ja, jeg har været der hvert år siden 2004, det kan jeg ikke lige tage det. Sidste år, der hørte jeg Dierhof. Det synes jeg var helt fantastisk. Sigurd også, tror jeg. På grøn scene. Det var sådan klokken 2 om natten, tror jeg. Det var virkelig det. Hvis jeg opdagede bandet The Shins til en koncert forskel, som vi tog til, sådan, bare fordi vi havde læst om dem og syntes, det lød godt, det var et helt fantastisk koncert. Selvfølgelig. Aldrig. Jo, selvfølgelig har vi det. Og vi glæder os også helt vildt til, at vi skal. Vi skal spille en masse festivaljobs over hele sommeren, og jeg tror, at det bliver da helt sikkert sådan en forberedelse til Roskilde, som ja, det er absolut største. Ikke? Og ellers så tror jeg bare, at vi skal øve det, som vi klarer. En intim koncert, tror jeg, vi skal prøve at lave. Forhåbentlig meget intenst. Ja, intim og intenst, og altså gode sange og gode melodier, og så forhåbentlig en vi lavede en eller anden god stemning i teltet. Det vildeste bliver jo bare noget i det øjeblik, vi sådan træder ud på scenen, ja. Og så bare mærker publikum. Ja. Sådan det tror jeg bliver ret stort. Vi spillede i den grå hal her for noget tid siden, og der var der 1400 eller 1500 mennesker. Vi har aldrig nogensinde stået over for så mange før. Altså. Det var, jeg synes, oplevede det i hvert fald personligt bare sådan, at det bare var sådan en mur, der bare kom i hovedet. Og så stod man bare, fanden sker der? Super fedt. Mega fedt. Og hvis der er lige så mange der til, ja, når vi skal spille det, så bliver det helt vildt. Hvem skal det? Ja, det har jeg ikke lige fortalt så meget. Spændende. Nå, okay. vi har sådan uddelt nogle forskellige roller i bandet, og den er gået igennem mig. Men jo, det skal vi. Jeg tror bare, vi kommer til at skrive lidt om, hvad vi går og laver, og hvad vi synes, der inspirerer os. We love you. Helt klart. Det bliver vist bare stenet per definition, altså. Ja, det er sådan lidt opstillet, ikke? Nå, nej, men altså, vi er stenet. Altid. Vi er sådan meget lavmælte, og ja, sådan er det vist bare. Thank you.